Købmandsbutikken her, som vi ser bag os, er vi været så heldige som borgere at kunne købe. Og vi har stiftet en bestyrelse, hvor jeg er næstformand og så også direktør for anpartsselskabet herude, som skal drive bygningerne og leje dem ud til en selvstændig købmand. Og lige nu der er min funktion jo både den type stillinger, men det er mest af alt at hjælpe til med selve renoveringen af bygningen, da den får hele turen. I uge 34, der havde I et borgermøde, hvor du var oppe og fortalte dem lidt om købmanden her. Kan du fortælle mig lidt om, hvad der skete på det borgermøde? Jamen, man skal jo passe på med at sige ord som magisk og sådan nogle ting, men det var simpelthen en helt speciel oplevelse. Vi havde borgermødet på vores skole her i byen, og der var rigtig, rigtig mange fremmøde, hvor vi fik fortalt dem lidt om både udlemperne ved ikke at have en købmand, og fordelene ved, at vi kunne få en købmand, som måske var lidt mere nutidig. Og det tog borgerne virkelig til sig. Efter borgermødet, der har vi haft ca. 75% af byens borgere, eller i hvert fald husstande, som har købt anparter i at få købmandsbutikken op at stå igen. Så det har været en vanvittig opbakning til det. Om vi skulle leje os ind, eller om vi skulle købe bygningerne, det var lidt uklart i starten, men vi har fået mulighed for at købe bygningerne. Og det har vi simpelthen gjort, så vi har købt bygningen med købmandsbutik og to lejlighedslejemål. Og de trænger til lidt kærlig hånd. Lejligheden er knap så meget, som selve butiksarealet gør. Og det er så det, vi er gået meget kraftigt i gang med. Og jeg kan se, det er mange af borgerne, som er med til at hjælpe jer her. Er det resultatet af det borgermøde, som I har haft? Ja, det er resultatet af både borgermødet, så havde vi et kort informationsmøde 14 dage før, vi havde en stiftende generalforsamling, og så også stiftende generalforsamling. Så det er jo tre gange, hvor vi har været rigtig mange af byens borgere samlet, og de sidste to gange har vi appelleret meget til mennesker, der kunne hjælpe os fra byen, enten om de havde håndværksmæssig baggrund, eller om de bare var gode til at bage en kage, eller at hjælpe os med at gøre rent. Det var egentlig ligegyldigt, for vi havde brug for hjælp i alle aldre. Og nu for eksempel på lørdagen her i dag, jamen vi har haft nogle af de helt ønskede børn i byen til at hjælpe os, men vi har også nogle af de ældste borgere til at hjælpe os. Og man må sige, stemningen i butikken er fantastisk. De går og hygger sig med det, og vi får en øl hen over bordet og hygger os, mens at vi får renoveret butikken fra anden til anden. Og det er helt rigtigt, at vi er gået lidt voldsomt til værks, men det er simpelthen for at tage alt, hvad der kan komme i opløbet, sådan så det hele bliver nyt, og det bliver en tidsvarende butik, der passer ind i 2018. Og da I nu rev hele baduljen ned derinde, I har jo faktisk tømt hele butikken på det, fra ende til anden, fra gulv til loft og væg til væg. Var der nogen overraskelse derinde? Ja, det var det. Vi har blandt andet haft en ret stor overraskelse, hvor gulvet bulede op inden midt i bygningen. Og planen var så at hakke gulvet op der og få lagt et nyt gulv, men da vi begynder at hakke op, så finder vi ud af, at der er en kælder nedenunder det gamle butiksareal. Så der har jo været nogle overraskelser, men det har vi simpelthen fået lukket til og har fået rettet gulvet 100% op, sådan så vi kan få lagt nogle pæne fliser derinde, så det bliver pænt. Men det er nogle af de store overraskelser, vi har fundet. Man kan sige, der er rigtig meget, som ikke er overraskende, men som er meget job. Altså, vi har eksempelvis tre af byens elektrikere, som går derinde lige nu, og de har i hvert fald så rigeligt at se til at blive klar til den 7.-8. december. Hvad forventer I, at byens borgere her de vil gøre med handlen i butikken? Ja, altså man kan sige, at butikken før var blevet en suppleringskøbsmulighed, fordi du kunne ikke gå op og købe det komplette køb til din aftensmad for eksempel. Det, der sker nu, det er, at vi går fra at være den nuværende købmandsform, som vi har været, til at være en min købmand. Og det vil sige, at vi opjusterer fra ca. 2.500 varenummer til 4.500 varenummer. Det vil sige, at vi får væsentligt flere forskellige kolonialvarer på hylden, og det gør, at man har mulighed for at lave et komplet køb. Hvad angår borgerne i byen, jamen der er vi ret sikre på, at nu har de jo købt en anden part. Vi har fået ekstremt stor opbakning på at få butikken op at stå igen. Men de er også godt klar over, at det hele er spildt, hvis ikke man ændrer købemønster. Vi er sikre på, at rigtig meget af det kommer af et større vareudvalg, og resten skulle gerne komme ved, at de har, hvad kan man sige, hånden lidt på kogepladen, fordi de har selv været med til at investere i det. Og så er det jo bare sundt for byen, at vi har en levende gade, ikke?
Fortæl mig lige, hvad er din opgave her? Altså, jeg har i grunden været her sådan stort set fra morgen til hen af aften. Altså, jeg er populært sagt måske stik i rendring. Jeg har ikke de store, hvad skal vi sige, håndværksmæssige julegaver, men jeg kan måske hjælpe til med at få tingene til at glide lidt bedre, og skal der hentes noget i Sønderborg, kan jeg også gøre det, og skal der snakkes med myndighed ind imellem, så kan jeg også gøre det, og sådan en praktisk gris, kan man sige, midt i alt det, som alle andre kan. Og det er jo fantastisk, hvad vi oplever af, ja, det er jo mekanikere, og det er murer, og det er alt muligt, som går her, og i grunden er så, jeg er meget imponeret over den praktiske, hvad skal vi sige, finesse, de har i rigtig mange problemløsninger. Det er helt enormt at kigge på. Hvad siger borgerne i byen til dig? Ideen med at så lave en butik her? Jamen, jeg har ikke oplevet nogen, der var skeptisk. Altså, da vi først blev klar over, at vi kunne købe butikken, og at man ønskede at sælge butikken til os, har vi også haft et fantastisk samarbejde med de tidligere købmænd her på stedet. Og jeg ved også, at gennem Oles værve i øjeblikket, er der rigtig meget god respons, også til Ole. Men ellers er borgerne, de er forventningsfulde, og vi har jo fået præsenteret vores købmand, og hun falder i rigtige tråd med befolkningen, det er slet ikke i tvivl om. Men der er meget, meget stor positiv indstilling. Vi har jo en kolossal respons på Facebook. Jeg sætter nogle billeder ind sådan 2-3 gange om ugen for ligesom at vise, hvad sker der herhen. Og der er kolossalt mange, der liker og kommer med små kommentarer. Og det er også med til, at vi synes, det er sjovt det her. Det er ikke noget med, at må det nu gå over, og går I ikke og spilder jeres tid, og ind i Sønderborg kan du få det hele. Og det kommer vi også til at kunne få her. Vi får mulighed for at købe alt, hvad du har behov for til en husholdning og i kolonialvarer her. Til rigtige priser. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så det bliver godt. Det er godt. Byen er bagved, og det kan vi også se i aktietegningen eller anpakstegningerne. Det er sådan et wake-up call, som jeg tror, vi udnytter. Det tror jeg, det er.